Buena vista. Nu får vi som sagt sat banen op, og det er to symmetriske baner, og husket starter så hver sin retning, og gennemkører porten 1-4, og så er hurtigt ud til to nye kuske, og kører alle mod alle. Og hvis I har siddet og prøvet lidt, hvor I skulle være stille, så er det nu en helt anden sag. I det er nu på en klappe, I må huge, I må råbe, I må hæppe. Så skal groomen helt ud og hænge over kanten af vognen. Det er så små ting, der kan gå galt, når vognen skrider, at der er en sten eller en lille knold af hjulet, det støder imod, så vælter man så let som ingenting. Og vi skal bede publikum ikke at hænge ind over hegnet. Er banen klar? Banen er klar, og værsgo at køre! Hej publikum! I er meget stille! Og så får vi Thea Giversen med en hollandsk varmblod i ringen. Med tribunen og Katalambor med to Wales Mountain modsat. Er vi der, Roskilde? Er vi klar? Så værsgo at køre!